Velkommen til meditation. En måde lige at lande på og komme i kroppen på. Og vi starter med lige at bare lægge mærke til åndedrættet og bruge åndedrættet som sådan et anker. Vi kan vende tilbage til igen og lige mærke, hvordan er min vejrtrækning lige nu. Uden at dømme, den er bare som den er. Hurtig, langsom, dyb eller overfladisk, gennem munden, gennem næsen. Bare mærk, vær til stede i åndedrættet. Og fornem, hvordan du lige så langsomt med dine udåndinger, for hver gang du ånder ud, synker lidt ned eller finder lidt mere ro i kroppen. Find et sted og lad øjnene hvile på, ligesom drive, eller luk øjnene, hvis det virker bedre for dig, men på en måde, så du ved, at du ikke falder i søvn. Fornem, hvordan der kommer en lidt større afslapning i kroppen, sænker skuldrene, lander lidt dybere ned i rygsøjlen, i underkroppen. Sænker albuerne. Kollapser måske endda lidt i ryggen, så du læner dig lidt dybere ind i den støtte, du har. Fornem, om det har gjort en forskel på dit åndedrag. Er det blevet anderledes? Behøver det ikke. Behøver ikke at styre det på nogen måde. Det er mere igen for at bruge det som den anker, der hjælper dig med at holde et fokus og vende tilbage. Igen og igen. Sid med hænderne, armene, benene, som du nu har lyst til. Der er ikke nogen særlige regler. Du forsøger at holde fokus på både at lytte og forestille dig og mærke åndedrættet. De næste 3 åndedrag bliver lige en lille smule mere dybe, lidt mere kontrolleret. Træk luften helt ind i lungerne, så du mærker, hvordan maven den udvider sig. Og langsomt giver slip. Ånder ud. Synker ind i en dybere oplevelse af ro. Som om kroppen overgiver sig til at sidde her og ikke skulle andet det næste stykke tid. Og lad så åndedrættet passe sig selv, køre på autopilot. Det er det, det kan. Imens du nu forestiller dig, at du er fragtet ud til en ø med en blå himmel, ultrablå himmel omkring dig, blåt vand. I området er der hvide huse, der er en behagelig temperatur. Alt ånd og fred. Det er som om, at en del af dig, både fysisk og mentalt, kan mærke, at du begynder at bevæge dig hen et sted, hvor der føles lidt afsondret. Men samtidig er det også fredfyldt. Der er ro. Og ganske langsomt så finder du ud af, at du ved at gå lidt afsides, faktisk kan finde et sted, der bliver et helt særligt sted for dig. Det kan være, at det er et udsigtspunkt. Det kan være, at det er et skyggested eller en bænk. Det kan være, at det er oppe ad en mur eller en klippe. Bare begynd at fornemme den her stemning af, at det her det er dit særlige sted, hvor tiden nærmest står stille. Forestil dig det for dit indre blik. Mærk, hvordan det samtidig har en effekt i din krop, i åndedrættet, i fornemmelsen af at løsne, slippe spændinger.
Lige før du begynder at have en fornemmelse af, at du også kan slippe spændinger, som du slet ikke vidste, at du havde. Som om de smelter af dig, mens du sidder her på det her helt særlige sted i din forestilling. Men kroppen giver efter. Det er som om kroppen ved. Og åndedrættet ved. At den forestillingsevne, der hjælper dig lige nu, den fører dig hen et særligt sted i dig. Med dig. Og du ved, at det her sted, det er fuldstændig uforstyrret. Fordi det er dit særlige sted, og det er dannet af dig. Og rummer og holder dig lige så længe, som du har brug for. Og mens du befinder dig her, uanset om du nu finder en bedre position, liggende, siddende, halvt, det ene eller det andet, så lander du med en lerskål foran dig, en af den slags, som er sådan hvid, glaseret indeni, men er ler udenfor, udenpå. Og der kommer sådan en abstrakt idé, en forestilling om, at der i den skål her ligger et mylder af både gamle tanker og bekymringer, spændinger, ting, som du er klar til at tage afsked med. Samtidig med, at der også ligger nyt potentiale, som små glasperler i forskellige farver eller æg. Alt sammen noget, der har potentiale til at vokse af dig, med dig. Berige dig. Så mens du sidder med skålen her foran dig, og du både har alt det, der er det gamle tanker, spændinger, bekymringer, ting, der er gået i ring, og som både består af noget, som du skal fortsætte med at bruge, erfaringer, visdom, indsigter, men også består af noget, som du ikke har brug for at have i skålen mere. Så ligger der den her særlige blanding af alt det nye, potentialet. Og lerskålen er jo blot et symbol for dig. En måde at symbolisere på den her abstrakte måde, hvordan du kan vælge, hvad din skål består af. Men også en måde, som du lige nu i meditationen kan give lov til at slippe og løsne eller opløse. Det, som ikke behøver at være der mere. Det, som er brugt. Det, som er overstået. Og det, som egentlig ikke tjener dig noget længere. Så du skaber mere plads eller et større vakuum til al din visdom, så den kan folde sig mere ud, danne tråde på tværs, så indsigter kan gælde for andre områder end der, hvor de lige blev dannet. Og så de her æg, glasperler af potentiale, og nogle ved du måske allerede, hvad de indeholder, hvad de rummer af løfter, og nogle af dem er måske lidt uklare. Men de får alle sammen plads. Når du skaber pladsen, og det er uanset om din lerskål får lov til at vokse i omfang, i dybde, eller om du opløser og frisætter, så baner du vej til en oplevelse af, at du kan gro, at du kan vokse.
ved at danne pladsen her, rummet til at udfolde dig. Du kommer til at opleve, at du står endnu stærkere i den du er. Som om du med det også opnår en større form for integritet. En rodfæstethed. Vend tilbage til åndedrættet, hvis du bliver lidt i tvivl, hvis din hjerne begynder at sætte spørgsmålstegn ved, om alt det her overhovedet kan lade sig gøre. Og mærk det anker, som åndedrættet er. At det, at du hele tiden har en mulighed for at vende tilbage i et fokus, der altid er der. Og synk så ind i den her fredfyldte, rolige tilstand igen. Og skuldrene sænker sig. Kroppen begynder at lande dybere ind. Etablere en kontakt ind i din indre kerne. Og med dit højere jeg. Og ikke bare ind i en rodfæstethed, og ind i en grounding og en etableret kontakt til din kerne, men også udad til. Ud i alt det, der kommer til dig udefra. Inspiration. Folk, der ved dig. Oplevelser, der venter på dig. Ting, der forbinder dig. Jo mere du oplever den her rodfæstethed fremadrettet, jo mere du oplever en lethed i at stå i dig, bevare din integritet uanset hvad der sker, jo lettere bliver det for dig at se, mærke, hvad der er det rette valg for dig. I stort og småt. Helt ned i, hvad du spiser, hvordan du bevæger dig, men også i de store beslutninger. Skal jeg tage det her skridt? Skal jeg ikke? Det er lidt ligesom, hvis du forestiller dig at løfte blikket og kigge ud på vand, hvor der ligger et skib. Og skibet ligger fuldstændig upåvirket af bølger, vind, vejr. Det formår bare at flyde ovenpå og bevare sin stabilitet, sin balance. Ligesom sådan en gyro, der hele tiden drejer. Men tilbage til åndedrættet. Dit anker. Din grounding indad til. Ind i kroppen. Ind i kernen. Og forestil dig så endnu en gang, at du rækker ud. Ser for dig, at du er sammen med mennesker, som vil dig noget godt. Og hvordan det løfter dig og fylder dig, beriger dit potentiale. Lad lerskålen, den med alle perlerne og potentialet, den med al visdommen, den med alt det, der har gjort dig til den, du er. Vær en væsentlig del af dig. Sørg for, at når du fører den med dig videre, så rummer den lige præcis det, du har brug for. Det er dit valg. Og nogle valg behøver ikke at være så svære. Og nogle valg behøver slet ikke at være bevidste. Du kan sidde her med den her abstrakte forestilling. Og bede om hjælp til at løfte og opløse alt det, som du ikke vidste, du ikke havde brug for. Men som du nu får hjælp til at give slip på. Stille, langsomt lande. Lande i dit potentiale. I din styrke. I din kerne. Mærk, hvordan freden har fundet vej. Sid her et øjeblik. Lig. Eller hvordan du nu befinder dig. Mærk åndedrættet og fredfyldtheden.
Du er præcis, hvor du skal være. Når du om et øjeblik lige så stille trækker dig ud af meditationen, så gør det med en oplevelse af, at du har renset ud, fornyet og forstærket hele dig, både dit sind, din krop, men også dit energifelt eller din aura, hvordan du sådan forestiller dig det, hvad det nu end er for dig. Forbindelsen til din sjæl. Så et øjeblik endnu og bare mærke åndedrættet, fredfyldtheden, roen. Mærk åndedrættet. Forbind dig nu med hjertet. For nogle er det en hjælp at lægge hænderne på hjertet, og for andre er det en hjælp bare at tænke hjertets kompetencer og alt det, vi symboliserer med hjertet. Styrke og kærlighed. Omsorg. Egenomsorg. Mærk dit stærke hjerte. Din evne til at elske både dig indad og elske i dine omgivelser udad. Stort og småt. Som om det nu er blevet befæstet på en måde, så det kan bære og møde verden igen. Styrket. Endnu mere dig. Beriget. Tættere, fastere. Og med en lethed til at være dig. Og væk så langsomt dine sanser. Rul lidt med skuldrene. Træk lidt med hovedet. Bevæg dine fingre. Bevæg dine tæer. Læg mærke til lydene omkring dig. Læg mærke til underlaget. Og hvordan du lige så stille begynder at tage dufte, smag. Og åbne verden. Og tage den mere og mere ind. Om et øjeblik, hvis du sidder med lukkede øjne, så er du også klar til at åbne øjnene. Tag verden ind gennem synet. Vender tilbage fra meditationen i dit eget tempo. Lige så langsomt. Rul lidt mere med skuldrene. Bevæg kroppen lidt. Tag et par dybe åndedrag. Og afslut med en oplevelse, en følelse af taknemmelighed indad til. Fordi du tog dig tiden til at sidde her og danne roen og løsne, forløse og skabe rum. Fra mig også af hjertet tak, fordi du var med. Jeg håber, vi ses igen en anden gang. Pas på dig selv.